Nu skal du ikke tro, at det er sådan, at Jeppestue indgang har set sådan noget, for den er så stærkt rekonstrueret i 1943. Okay. Men man kan komme ind. Altså. Det skal bare se lidt anderledes ud. Jo, jo, du kan. Det kan du godt. Kom. Må jeg få lygten? Eller skal næsten være bagved? Kom lige med den. Jeg skal lige høre, hvad du... Kom lige med den. Du følger efter mig, og jeg har mikrofonen. Jeg holder lyset. Kom. Jeg skulle ikke have... Helt lidt lav køb. Jeg skal vist lige have tabt lidt kilo her, tror jeg. Ej, hvor er det stort. Skal du komme ind, eller skal jeg tage kameraet med? Jeg skal stort. Skal jeg tage kameraet? Skal jeg tage kameraet? Ja, tak. Det er Sarup-anlægget, og det er igen rigtig svært at få øje på, men vi står faktisk et af de gode steder, fordi lige her hvor vi står, og her hvor det stadigvæk trækker vand, ja. Der har palisaden gået. Nu skal du forestille dig, at omkring bagom bygge købmanden der, der går palisaden og bøjer ned i Årdalen, og så stopper den. Vi skal faktisk helt tilbage til omkring 3400 før Kristi fødsel, tilbage i bondestenalderen, eller neolitikum, eller på fagsprog mellemneolitikum, tidlig mellemneolitikum. Det er en lang historie, men det startede med nogle guldrødder. Ja. Thorvald Petersen, som havde stykket, han skulle dyrke guldrødder, det skulle pløjes dybt, de skal have lige rødder, ikke? De skal pæne ud som guldrødder. Ikke? Og så kommer der vel der oldsag op, og det er en boplads. Så det var en ren tilfældighed, som det var fuldstændig tilfældigt, ikke? Og det var sådan en stenalderboplads, så det gav man ikke have med at gøre. Det overdrog man til en student i Aarhus, der hed Niels Andersen. Og så gravede han, og i løbet af et par år fandt han ud af, at det her var altså ikke en boplads. Det var sådan noget særligt noget. Altså sådan hele lærkamp, hvis du forestiller dig, at man lige pludselig graver ned, så står der, at kunne hjælpe sådan en helt trap der, ikke? Ja. Med sort korn i. Altså, det er sådan, det er en oplevelse, det skal sige, ikke? Det var sådan en proces, der har stået på i lang tid. Ikke? Hvornår kom du så ind i det? Altså... Jamen, jeg har gravet i en hel del år i 70'erne, da vi gravede anlægget. Og så har jeg også været med til at kortlægge nogle af de dysser, der ligger rundt omkring i oplandet, søgt efter bopladser på markerne. Ja. Så jeg har været med i processen. Hernede i Damsborgskovene ligger der også dysser. Der ligger faktisk temmelig mange. Så vi har fået lov til at røre ved? Nej, de ligger i skov og ligger sådan set beskyttet. Du så offerskovlaget, ja. Hvor de har lagt lerkar hen ved kanten af indgangen til dysen. Og der var også set klovner nede i selve kammeret. Og det vil sige, selv sådan nogle ruiner vil set med arkeologerne kunne give en masse information. Jeg har fundet flere af de her lerkar. Jeg har også været med til at finde en underkæbe. Helt ned syd på næsset. Mm. Og det er sådan en, de har glemt at få med, da de genbegravede bedstemor eller bedstefar. Altså, der mangler lige en kæbe. Bedstefar er blevet midlertidigt begravet i bunden af sådan en voldgrav, og så har man foretaget nogle ritualer nede i bunden af grøften.
offret nogle kar med korn i og økse og så videre. Og når bedstefar så har været sådan tilpas skeletteret, så har man taget så meget, som man nu kunne samle sammen med ham, og begravet i en af dysserne ude i landskabet omkring. Herinde har man så gravlagt den udvalgte døde. Ja. Det er jo ikke massegrav, vi snakker om. Det er udvalgte fra en bestemt slægt måske, eller lignende. Ja. Det er i hvert fald ikke Gud og Værmand, der har fået en begravelse i en dysse. Nej. Så man har først været nede og vende omkring Sarup, hvor vi var før? Ja, det har man muligvis, ja. Og så har man slæbt bedstefar og bedstemor, eller de dele, man nu fik sammen med og lagt ind i dysen. Ja. Og så måske 30 år efter, er der så kommet en ny fra samme slægt, ja, og er blevet begravet her. Okay. Og det har jo så holdt i 5.000 år, altså. Man var ikke pløjet tættere på end 2 meter fra foden af højen. Okay. Og de 2 meter, de bliver samtidig opfattet med nogen elastik, må man sige. Harkoster. Ja. Men det er altså jættestuen, det her? Det er jættestuen, og den er jo kendetegnet ved, at hele højen er hele megalitanlægget er dækket af høj. Kammeret er nede under os. Ja. Du kan gå ind i den. Ja. Så der ligger, det er jo 2 forskellige sten, ikke? Mm. Jeg ved ikke, hvor mange overligger der har været, men altså, der er så lige nogen, der strider frem her. Mm. Og så skal du så forestille dig, at der har stået sådan nogle store offerkar på hver side af indgangen. Ikke? De har garanteret fået lov at stå, indtil de skvattede sammen, fordi det var jo hellige ting. Mm. Så er vi kommet ind i jættestuen. Det er vi, ja. Vi står midt i gravkammeret herinde. Og så kan du se, at der er plads til flere. Så tidligere så opfattede man dem også som sådan nogle fælles grave. Mm. Fordi det var tit, når man åbnede dem, så lå der jo dele fra hundredvis af lig. En af de bedste paralleller er faktisk fra Chile, okay, fra Mapuche-indianerne, som også har sådan nogle samlingspladser, hvor de samler fra et stort område, ja, også på sådan noget Sarup-anlægsagtigt noget. Ja. Og der leger de sig så, ligesom de er placeret ude i landskabet. Mm. Og så snakker de sammen og holder nogle fester og slår hinanden i hovedet og udveksler kvinder og sådan noget. Ja. Og så på den måde så mødes de en gang imellem. Fordi skal du have sådan en 20 tons overligger til at balancere op på et kammer, ikke, så skal der altså noget manpower til. Ja. Og det kan bygden sgu ikke klare alene, vel? Mm-hmm. Der er flere om det. Ja. Og det så sker samtidig, så går det jo så galt, ikke? Altså, det var en svensk arkeolog, der var ved at rekonstruere sådan en, eller restaurere den, og så skred den altså sammen, og han omkom simpelthen under overliggeren. Og det er sådan... Det er sådan meget rettigt. Det er gang i forrige århundrede. Og det er sådan en meget endelig måde at komme væk på, fordi sådan en overlægger, den kan veje helt op til 20 tons. Ja. Så det klarer man som regel ikke. Men, og så... Ja, og så går man ud fra, det er i hvert fald teorien, at man tager de døde og begraver dem i dysser. Fordi man finder aldrig hele skeletter i dysser. Ham, der har gravet dem, kalder den også de døde sjæles landsby. Ja. Altså det er sådan et sted mellem liv og død, hvor man sådan en overgangssted. Og det har man så brugt, det her store næste. Rundt omkring, der ligger der måske sådan en finger eller en kæbe. Jamen det gør der, fordi vi har ikke tømt systemgravene. Der ligger flere kæber og venter derude i sanden. Nu er det ret dårligt bevaringsforhold, hvor du kan se, det er sådan noget sandjord. Ikke? Det er sådan aspars og kartoffeljord. Ja. Men det gør der. Der ligger flere menneskedele derinde. Mm. Vi kan ikke totalt udgrave det. Nej. Lovlydige borgere, der kører det her måde. Det er jo ikke lige i programmet. Så kører vi efter forholdet. En smuk teori omkring 1980 med, at Sarup-anlægget ligesom lå i centrum, og så lå der nogle dyssebygder uden omkring. Ikke? Der er omkring 130 dysser og jættestuer rundt i landskabet. Ja. Dengang var der ikke så mange. Og det gav sådan nogle pæne bygder på 6 kvadratkilometer. Smuk model, man kunne lave sådan nogle polygoner omkring det, og så se, hvor store de var, det passede perfekt. Det var Avanaco i størrelse. Mm. Så sker der det, at man har nogle ivrige amatørarkæologer hernede, og to af dem, de er sådan særlig rabiate. De
gå rundt og finde de næste 15 år, finder de 100 ekstra dyser, ud over dem, man kendte på det derværende tidspunkt. Ikke? Og modellen den falder totalt til jorden, ikke? Fordi nu er det pludselig vildt forvirret. En skøn dag kan man lave en ny model, ikke? Og så 5 år efter, så det kan også være, at de holder op med at rekognosere de der. Nu er de kommet godt op i årene, ikke? Så kan det være, at modellen holder lidt længere. Nu det her, det er jo ikke så godt at indrømme, vel? Men nu mens vi har siddet og kørt her, så har vi lige kørt lidt forkert. Nu må vi lige konsultere et kort. Det er sgu da pinligt. Hvis vi er heldige, der ikke er afgrøder på Lysehøj, kan vi komme ind og se den, ellers så tror jeg, vi får en sur bundemand efter os. Det kan også være, at vi kan få lov at gå ind på Lysehøj. Man kan også vente om at se, at en hel masse små bygder i sådan et løst, sammensegmenteret stammesamfund, at de en gang imellem mødes ved Sarup-anlægget og enes om at bygge sådan en stor sag op. Ja. Og måske så mødes de også ude omkring og bygger dyserne. Mm. Jeg tror, det er sådan nogle fælles foretagende, og det styrker også sammenholdet, ikke? Ja. Og måske dæmpe nogle konflikter. Og det er også på den måde, at man idéer spredes. Ikke? Mm. Så det her har sådan en funktion, det er sikkert på, altså en samlingsplads. Ja. Vi skal se mere på Sarup-pladsen. Jeg tror faktisk, vi... Jeg ved ikke, om vi kan kolde her. Og så prøver vi lige at køre herover på den anden side af vejen. Det kan være, at vi kan få... Ja, det kan vi. Det er faktisk endnu bedre, tror jeg. Vi holder lige herover. Det er ovenikøbende restplads. Det er skraldespanden her i hvert fald. Jeg skal lige fortælle dig lidt om... altså hele Sarup-ideen og Sarup-anlægget, det hænger sammen med landbrugsekspansion. Altså lige pludselig, vi har haft landbrug... i 500 år her i landet. Og der sker ikke rigtig noget. Det er sådan en småtteri, halvt jagt, halvt landbrug. Mm. Og pludselig, bang, omkring 3400, der sker der noget. Mm. Det kan vi simpelthen se hen i Sarup Sø, nede i Pollen, nede i 8 meter døn. Så laver man sin gravplads med dysen som centrum. Ja. Det er også meget almindeligt. Og man kunne se op på højene og blive fyldt med ærefrygt. Simpelthen gjort det for det signalværdi. Altså, hvad har man sikkert? Ja, det er symbolværdien. Det kan du lige love dig for. Det var ikke så godt. Det var ikke så godt. Det står vede på marken. Det var ikke så heldigt. Da jeg startede i sin tid som arkeolog, der havde man ikke justeret kunstner 14 uger det nu. Nej. Så der var hele stenalderen presset sammen på ganske få århundreder. Mm. Og nu er det pludselig rykket op til 1100 år. Ja. Og det er meget mere elastik i det hele. Ja. Og så kommer sådan noget som Sarup-anlæggen og fortæller om, at der er brugt først tage fat efter 500 års dvale. Mm. Så rykker det lige pludselig. Så kan vi se landskabet ændre sig. Ja. Og så får man behov for store samlingspladser og fælles monumenter og i det hele taget markeringer ude i landskabet. Mm. Nu går det sådan en omvendte vej. Altså i Frankrig, der snakker man om Sarups, altså Sarup. Så det er simpelthen det er sådan en tegnelse? Ja. Det er et af de bedst undersøgte. Altså. Jamen, det er jo ikke, altså, der kommer ikke nogen endelig historie. Nej. Det gør der ikke. Den er hele tiden det er sådan i udvikling. Proces, det er det, der gør det spændende at være arkeolog. Ikke? Altså, hvad skal vi sige, skulle man skrive arkeologiske bøger, ikke, så burde de principielt være sådan nogle ringbind med løsbladet. Mm. Fordi... Der sker noget hele tiden, og det er det, der er spændende at følge med i. Man kan jo sådan set sige, at det her område i høj grad har været med til at danne din karriere et eller andet sted, eller hvad? Det har den, det har den. Og det er sådan en fortløbende... Ja, det er en fortløbende proces. Ja. Jeg kan næsten følge med i fra politikken og Gyldendals Danmarks historie fra 88, og så til Jørgen Jensens Danmarks historie nu, ikke? Altså, der kan man se, der er de der ting kommet med, ikke? Altså, ja. Man har sin egen små bidrag, ikke? Ja. Man flytter et par sten i Danmarks historie. Det bliver vi så ved med at gøre. Ja.